Vi skal prøve at arbejde lidt med din baglår. Baglårene, det er ofte dem, som vi måske ikke får trænet så meget. Så det kan være, at du er super stærk på din forside, men du mangler lidt inspiration til egentlig at få fat på de her kære baglår. Så vi giver dig 2 øvelser. Jeg har valgt at tage bolden med, for jeg elsker redondo-bolden, men du kan sagtens lave dem uden bolden. Den første skal du op på knæene og stå. Godt. Så stil dig sådan her. Du kan starte med at lave den uden bold. Hvis du har en bold, så sender jeg armene frem her. Starter her med en indånding. Udånding, så læner jeg mig en lille smule tilbage. Nu begynder jeg at mærke både for, men også baglår griber mig. Indånding, trækker mig frem igen. Udånding tilbage. Indånding frem. Du bliver nødt til at spænde op i din mave her. Ja, din core er stærk. Langsomt frem igen. Udånding tilbage. Og langsomt frem igen. Så kan du prøve at sætte bolden på, hvis du har den. Indånding her. Så kan jeg klemme lidt ind i bolden. Så har jeg også nogle arme med her. Indånding frem. Udånding her. Og indånding frem. Så kan jeg blive her. Blive her på indånding. Og frem igen. Au, jeg kan også mærke, at jeg har en forside, der trækker her. Så kan jeg prøve at få de skråmavemuskler med. Indånding her. Roter en lille smule. Jeg behøver ikke komme så langt. Så kan jeg begynde at mærke, at nu trækker det her. Indånding hjem. Udånding modsat side. Indånding hjem. Ja, og sådan her kan du lege med den, som du nu har lyst. Ja, du kan også lave den uden bold. Og hjem igen. Ja, godt. Den sidste øvelse, jeg prøver at vise dig. Den lægger jeg ned på gulvet, ned på maven. Så har jeg bolden mellem mine fødder, imellem mine hæle. Den var der. Lægger mig ned til panden. Den er nede og har kontakt med mine hænder. Folde eller ligge her. Godt. Sender fødderne ud til siden. Hælene mødes inde på bolden. Indånding her. Og på udånding, så presser jeg hælene ind i bolden. Lige nu vil du opleve, at du har kontakt sådan mest til ballemusklen her. En lille smule baglår. Slipper her. Og kommer ind i bolden. Og slipper. Godt. Nu prøver jeg at sætte step nummer 2 på. Så nu klemmer jeg lidt ind, og så løfter jeg lige her. Nu begynder jeg at mærke, at nu kommer baglårene. Sænker ned. Og løfter. Og sænker. En mere. Løfter her. Sænker. Godt. 3. step. Løft. Og så strækker du dig langt. Og sænker. Nu er der virkelig baglår, nu er der smæk på. Så op her. Løfte. Strække. Og sænke ned. Jeg kan mærke, at den trækker hele vejen op. Fantastisk øvelse, også bare for din bagside sidste gang. Her. Løft. Stræk. Og sænke. Hvis du vil have endnu mere smæk på, det er jo forskelligt, hvor vi er, hvilket niveau vi egentlig arbejder på, så løfter du overkroppen med. Løft. Overkrop. Stræk. Sænke. Samle. Løft. Stræk. Sænke ned. Yes, sidste gang. Her. Løft. Stræk. Og sænke ned. Alright. Så 2 mega gode øvelser for din baglår. Dine baller, de er også med, og også dine lår er også med. Så hvis du ligesom mangler noget inspiration, så prøv lige de 2 øvelser her.